Det vi har valgt at analysere er et splitspring, da det er et teknisk svært spring, som både kræver styrke og smidighed. Nu vil vi vise springets 4 faser. Der er udgangsstilling, afsæt, selve springet og landingen. Her ser vi udgangsstillingen. Afsætsfoden vendes fremad for at undgå vrid i knæ, samt for at omdanne den fremadrettede energi til at blive opadgående og give springet højde. Forsidespænding er vigtig, da man laver et vrid i overkroppen. Afsætsbenet bøjes ved hjælp af musklen i baglåret, så antagonisten, den firhodede knæstrækker, får optimeret sin kraft i afsættet. I afsættet arbejder foruden knæstrækkeren også fodleddet. Det er altså her i afsættet, at den opsamlede energi fra udgangsstillingen udløses. Nu går vi videre til selve springet. Her ser vi springet og landingen. Efter afsættet overtager hoftebøjerne, som laver et kip. Der er kippet. Og hoftebøjerne samarbejder med udadførende styrke samt indadførende smidighed om at udføre splitpositionen. Armene bruges for at få yderligere opaddrift, og her ses, at armene bremses brat. Dette medfører, at energien sendes opad. I landingen arbejder indadføreren for hurtigt at få samlet benene igen. Herefter tager foden imod gulvet, og benet bøjes for at undgå stød gennem kroppen. Musklerne i baglår og baller er aktiveret.